på morgen. Klokken den er lidt i 7. Og jeg skal op i skole. Nu skal jeg egentlig bare lige have gjort mig klar og lavet min morgenmad. Og så er det afsted med mig. Jeg skal tage toget hele vejen fra Assens til Holbæk og Holbæk til Nørreport. Jeg plejer egentlig sådan at køre til Holbæk i min bil, fordi jeg synes, det er lidt lettere. Nu beslutter jeg for, at det skal jeg ikke. Jeg skal tage toget. Jeg alligevel betaler for at kunne tage toget, så må jeg gøre det. Så det er min plan. Jeg ser lige, hvem der er vågen allerede herovre. Godmorgen, trold. Godmorgen. Næsten klar. Nu skal jeg bare lige lave den. Check, og så er det afsted med mig. Jeg elsker at se tegneserier om morgenen. Det minder mig så meget om dengang jeg var barn, og så var jeg mega glad for at se, at det rent faktisk er tegneserie. Jeg synes altid, at så er det alt muligt andet end tegneserie med mennesker og sådan noget. Det er slet ikke det samme som ægte tegneserie. Vel, trold. Er det ikke også bedst med rigtig tegneserie? Ja. Yeah. Ja. Nå, morgenmad. Godmorgen. Det kunne ellers være en fed arm, Trevor. Ikke rigtigt. Nå. Det er min nøgne kæreste. Jeg er klar til at gå. Nu har jeg lavet min tjek. Det er nærmest vigtigt. Der har jeg det her tøj på. Kopperjakke. Kopperbukser. Jakken er fra Kaffe. Den har jeg fået hos Heidis Butik. Som er det nyeste erhvervelse, jeg har gjort for. Farvel, bil. Du må blive stående der. Fart, bøller! Nu må jeg lige se. Hvornår mit tog egentlig går. Og det går nu. Nå. Så må jeg tage bilen. Okay, se klokken er 24, og det går 25, så det kan jeg jo ikke nå, vel? Så må jeg jo tage bilen alligevel. Hvor dumt. Nå, der skete så lige det, at jeg ikke nåede toget, og det gjorde jeg ikke, fordi at jeg havde set forkert på rejseplanen. Jeg synes, at det var 29 toget gik, men det var så 25, så mens jeg lige gik her og filmede og troede, at alt var godt, så kørte mit tog. Så nu må jeg tage bilen alligevel. Men måske er det et tegn om, at jeg bare skal tage bilen i dag. Det tror jeg. Så nåede jeg Holbæk station.
holder min lille dyt her. Så nu er det bare op til toget. Den her gang kører det forhåbentlig ikke lige for. Jeg kigger ind i kameraet, for jeg kigger hele tiden op på skærmen. Nå, må man ikke kigge ind på skærmen? Jo, det må man gerne. Jeg må godt lige se på mig selv. Ja. Se her, vores skole. Fucking boring. Wow. Skal vi tage elevatoren? Vi tager det elevatoren. Okay, og så kommer vi til kantine. Her har vi kantine. Og folk, de sidder... Ej, vi venter på hovedsuppen. Ja, det er smart. Så er vi sidder og spiser. Hvad skal du have med? Hvad skal du have med? Skal jeg have kaffe? Du skal ikke med. Nej, men det er det. Skal du gerne med? Nej, jeg skal ikke have kaffe. Ej, jeg kunne godt spise et eller andet. Det er noget, tak. Emma. Pankære. Emma. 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 Sådan fejrer. Emma. Og en kulrød. Hvorfor har man altid mere lyst til at spise alle andres mad end ens egen? Er det ikke rigtigt? Så nu er jeg smuttet en halv time før tid. Jeg kan være nu med tog hjem. Jeg er egentlig glad for at gå i skole, men det er lidt kedeligt det her fag, så nu smutter jeg hjem. Jeg har også lige halvanden time hjem, ikke? Så jeg synes, det er okay. Jeg synes, det er okay. Nå, vi ses. Så er jeg endelig hjemme efter en lang togtur hjem. Så nu skal jeg lige have noget mad. Inden jeg skal videre i dagens program, og jeg skal så lige finde ud af, hvad det er, fordi at jeg har altid 50 ting, som jeg godt kunne lave, men jeg er bare virkelig, virkelig træt stadig efter de seneste 5 dage. Det har virkelig været hårdt at være på hele tiden, og alle de her nye mennesker og sådan noget, så nu skal jeg lige have noget mad først, og så kan det være, at jeg lige skal slappe lidt af, hvilket jeg jo faktisk elsker, men ikke er særlig god til at få gjort. Så nu skal jeg lige have noget mad, og så skal jeg lige nyde brændeovnen. Hej, Fils! Hvordan ser du ud? Jeg var faldet. Er du faldet? Hvad har du lavet? Til team, og så faldt jeg, så var der en, der spændte benet, så slog jeg hovedet ned i asfalten og snittede. Au, fan trold. Nå, men så nu har jeg lige spist min frokost. Og så kom Johnny hjem. Og så skulle vi selvfølgelig blive uvenner. Eller diskutere. Og så det er sådan lidt træls. Ja, især er det sådan nogle åndssvage små ting. Men ja. Sådan er det jo nogle gange. Så nu må vi bare få det bedste ud af aftenen. Resten af dagen. Så ja, det er sådan lidt træls. Men vi bliver heldigvis så gode til at komme videre igen. Det skal bare lige dufte. Han skal bare lige have tid til at og komme ned igen. Ja. Så det er det der med, når man ikke der skal så meget til nogle gange. Det var så åndssvagt. Ja, kender I det? Men fuck det. Nu er vi bare videre. Så skal vi spise god mad, og
skal vi lige hygge lidt forhåbentlig. Så ja, sådan det. Nå, det var så alle de ting, jeg skulle nå i dag. Og så kom vi ikke videre end det her, vel 12. Skulle jeg bare lidt træne, eller ud at ride, eller så burde jeg skrive blog, eller lave lektier, eller vaske tøj, eller mad, eller ud op, eller støvsuge, eller noget helt andet. Men nu lægger vi bare her. Nu lægger vi bare her, ikke fis? Ja. Altså et fjernsyn. Nå ja. Det vil sige ikke fjernsyn. Nej, vi skal se tegneserie. Se lige vores lys. 16 millioner forskellige farver. Og ham herover, det er simpelthen det nye bedste legetøj, han har fået i meget lang tid. Så sådan her ser det også ud nede i soveværelset. Lidt forskelligt. Hvad siger du derovre? Det er mere rødt over i soveværelset. Ja, det er mere rødt. Det ligner fandme helt bordel dernede. Det kan alt muligt. Og det kan den også herovre. Det virker ikke derovre. Men det virker ikke derovre lige nu. Nå, vi holder os til dem her. Er der noget, du gerne vil sige til min følgerlys? Nej. Nå. Så siger jeg, vi... Jeg er ikke helt normalt. We are over. Hvad? Så er vi ved at være nået til dagens ende. Jeg har egentlig ikke rigtig nået så mange af de ting, som jeg gerne vil have nået til. Men det er virkelig lang tid siden, jeg har haft sådan en dag, hvor jeg egentlig ikke rigtig har lavet noget. Så det har altså været i dag. Jeg havde da tænkt mig, at jeg skulle ned og træne i dag, men det har jo så ikke nået. Så det kan jeg ikke lige prate af, at jeg sådan rigtig får gjort lige for tiden. Men ja, sådan er det. Nu har vi spist aftensmad. Og min ældre og jeg, vi har noget putt lidt på sofaen. Det er også meget hyggeligt. Så nu har hun været bad, og vi har smurt madpakke til morgen. Og nu skal hun sådan set egentlig selv. Og jeg skal på arbejde i morgen, og skal ud i morgen. Så det er sådan set min plan. Jeg synes, dagen er for mig er sådan ret varierende heldigvis. Nogle gange er det også lidt for meget, så skal jeg alle mulige ting altid. Jeg bliver sådan lidt stresset, så jeg sætter sådan nogle her dage, hvor jeg bare ender med rent faktisk ikke at nå at gøre noget som helst af det, som jeg burde. Men altså, sådan det. Det er også meget sundt, tror jeg. Og så har jeg også virkelig været træt på grund af de seneste par dage, hvor jeg skulle alle de her forskellige ting. Så, men tak fordi I så med, og jeg håber, at I synes, at det var hyggeligt. Og så håber jeg, at I vil subscribe til min kanal, så jeg kan følge med, når der kommer noget nyt op, som der forhåbentlig snart gør. Så tak fordi I så med. Nu skal Johnny og jeg se film. Vi er i gang med Westworld. Den er lidt weird faktisk, men jeg tror, vi er ved at forstå den. Så nu skal vi bare slappe af resten af aftenen. Og ja, så håber jeg, at I også har en god aften.